Yes, der er pomfrit om 5 minutter. Så den her, det knækkede for et par dage siden. Benet faldt af, så den kan ikke bruges, men det er kun den her. Den der top hører hertil. Så jeg vil lige prøve, om jeg kan finde noget andet, der kan komme på. Så, men der er jo sådan en lille actionkamera. Man kan, det skal bare et andet, der skal skrues op i. Ved du hvad, så må vi tage det, den her. Jeg tror, den kan komme på her. Ved du hvad, det kan den. Så må vi lige bruge den her. Godt, så er der en holder igen her. Som kommer ind her. Jeg må lige lægge heroppe her. Den her skal sådan set bare smides ud. Så, men det kan vi selvfølgelig også, vi kan lave det her til en lille video.